Landevejens farende svende, stodder og spritere har taget afsked med en af kammeraterne. Forleden var de til begravelse i Nykøbing. Det var med den 52-årige Sonny Sampleben. Han døde efter 30 år på landevejen. Mange af landevejens riddere kom med en lightbus fra Egeskov Marked på Fyn for at deltage i begravelsen af Sonny Sampleben i Nykøbing. Præsten Lars Højlund beskrev i sin tale, hvordan Sonny Sampleben blev født i Polen, men allerede som 3 måneder gammel kom til Danmark. Efter en opvækst blandt andet på et katolsk nonnekloster og på børnehjem, gik han som 23-årig på landevejen. Ved sin død var den 52-årige Sonny Sampleben derfor en kendt skikkelse blandt landevejsridderne, og de gav ham den traditionelle landevejsridderbegravelse, hvor de kirkelige og riddernes egne ritualer blandes. Han har nok været en af dem, som har kunne finde ud af at spille på alle instrumenter efter gehør. Han var sigøjner og gøjler og en af vore. Han var en af de allerfineste fyre, jeg nogensinde er kommet rundt om. Og der går mange fine fyre på landevejen. Vi er samfundets udskud, men vi er mennesker. Vi elsker mennesker. Vi yder kærlighed over alt. Og hvor vi kommer, når vi kommer. Uanset tid og sted. Og det gjorde Sonny også? Ja. Derfor var han en af vores. Christian Kjeldgaard, du har som sognepræst foretaget mange begravelser, der ligner den. Til en bisættelse, og så blev den sat bag ved rustvognen. Og der hældte støderne og landevejsridderne øl og snaps ud over kisten. Ja, og som vi så her i indslaget, der var det i graven, man hældte det ned. Og det har jeg fået at vide omkring 20 år siden, man begyndte at lave den side af sagen. Hvad synes du om det som sognepræst? Det generer mig sådan set ikke. Jeg synes heller ikke, at det er nogen særlig stor sensation, medmindre I gør det til det. For der finder jo større begravelser sted mange steder. Jamen, hvad siger de? Altså dine sognebørn ved jo godt, at du har foretaget større begravelse. Hvad siger de til det? Siger det ikke, at det her det er lige skrabt nok? De har ikke sagt spor. Jeg har ikke hørt et eneste imod det. Men jeg ved heller ikke, om det er værre end... det er et ritual, som de mennesker har. Og de gør det ikke for at genere nogen. Og de gør det for at lave en fest, og det gør de ud af alle ritualerne. Det var dig, der for, 2 år siden vigede Sonny Sampleben, som vi nu har været til begravelse med her. Ja. Og nu skal du se, inden du går. Og det er netop det, at støderne hver gang gør en fest ud af de kirkelige ritualer. Og det kan man se i det her lille klip, det er fra Kværndrup Kirke. For nøjagtigt 2 år siden var landevejsridderne til bryllup med den mand, som de altså nu har begravet. Så giv hinanden hånd derpå.